Jeg sejrer, for de optager nu. Thomas, må jeg lukke min kaffe? Det er en halvflaske. Thomas, Og gør sådan her, så jeg bare optager, når jeg kigger. Stille, stille. Jamen, du åbner godt lige, der synes jeg sige. Nej, det er en savle kun. Flyt dig lige. Stop sperming, Steffen. Den er dejlig, faktisk. Thomas, må jeg ikke komme din PC? Jo, så kom her og hent den. Gå ud og hent den. Her. Og den er der ikke. Det spinder væk. Det spinder væk. Ja. Det er den. Hvor er den henne? Ja, jeg filmer også dig. Nej. Nej, ja, det er rigtigt. Tillykke. Congratulations. You've been promoted. Hvor er din PC? Hvad? Hey, det er det ikke. Nice. Very nice. Very nice. Very nice. Hallo.